Macklemore og Ryan Lewis featuring Ray Dalton fik du her med Can't Hold Us. Lige om lidt, så har jeg 60 sekunder med stjernerne klar til dig, og der skal vi blandt andet have insider-tips fra Beyoncés personlige træner på, hvordan hun altid, hver gang, kan stå så snort lige på den røde løber. Der er også Calvin Harris på vej med Haim og Pray to God, så jeg håber, at du holder den her. Programmet præsenteres af Storytel.dk. Storytel. Lydbøger i mobilen. Og af WaitWorld.dk. Få gang i dit vægttab i dag. Chris og Heino. Ja, lige var lige på en resteplads med en ordentlig blodnæs. Nej. Jamen, så går det, tror jeg, når man piller for meget næse i trafikken. Du har plukket dig til blodnæs. Okay, det kan jeg høre. Ja, man trækker sådan en bus med noget, som nærmest er formet som næsbrød. Bare trækker. Stop. Chris og Heino, hverdag kl. 6:30 i radioen. I Bauhaus kan du netop nu spare 20% på alle vores markiser, samt spare 20% på vores outdoor chef grill og tilbehør. Besøg os på Bauhaus.dk, hvor du kan se det store udvalg og handle præcis, når det passer dig. Tilbuddet gælder til og med den 10. maj. Bauhaus. Mere end et byggemarked. Q1 præsenterer Biludsigten. Der er udsigt til snavset fælge over hele landet. Midt på dagen frisker vinylen op efter en trist og mat periode. Lokalt kan der forekomme kraftige byer af insekter og pollen. Vi opfordrer alle til at køre ind til Q8 og gøre bilen forårsklar. Lige nu får du 30% rabat på fælgerens, vinylmakeup og udrens hos Q8. Hele ugen er der vilde tilbud i Netto. Hvorfor? Bare fordi. Køkkengrønt grøntsager. En pose. 8 kroner. Kærgården. 200 gram. 8 kroner. Fra lørdag i Netto. Derfor. Lige her på The Voice. Om et øjeblik er vi klar med flere hits. Her er et forårstilbud, som topper listen over virkelig gode tilbud. Nu kan du nemlig købe den topudstyrede Peugeot 208 Allure med blandt andet panoramaglasstag, klimaanlæg og 16-tommer alufælge for kun 159.990. Du sparer hele 47.500 kroner. Der er begrænset antal, så skynd dig ned til Peugeot og fløjt hele vejen hjem. Magic Box. Den elektroniske scene på Tinderbox. This is how we fucking party. Odense den 26. og 27. juni. Køb din billet på billetlo.dk eller billet.dk. The Voice giver dig 60 sekunder med stjernerne. Sam Smith har døjet med alvorlige problemer på stemmebåndet, hvilket har tvunget ham til at aflyse koncerter i både Australien og Japan. Sam han har besøgt en specialist i USA, der har rådet ham til en operation, og det betyder altså, at han ikke må synge før en gang til juli. Sam har derfor været nødt til at aflyse flere koncerter, desværre også den koncert, han var booket til på Northside i Aarhus. Ifølge Gaffa er Northside lige nu på jagt efter et nyt hovednavn, og selvfølgelig har de fuld forståelse for Sams aflysning. DJ Set han rejser lige nu rundt i Europa for at promovere sit andet album, True Colors, der udkommer den 19. maj. Og i onsdags, der var jeg så heldig at fange ham på en telefon, hvor vi talte om det der med at starte som DJ og producer, og hvilket råd man skal følge for at blive ved med at lave original musik. What I really learned is that you can't trust anyone if you want it to be right. If you really want it to be perfect, you have to be yourself as much as you can. I mandags der stod Beyoncé mere end knivskarpt på den røde løber til den årlige galafest på The Met Museum i New York. Hendes personlige træner Marco afslører nu, hvordan 33-årige Beyoncé holder sig